Oh. Det blev introen, det der. Oh. Lort kamera. Lige op i fjeset. Ja. Mm. Men jeg kan da godt forstå, at du filmer. Ja, fordi jeg skal prøve at se. Nu får du live bisier. Ej, det har været sløvt lige i dag. Laksforelle, 9 kilo. Ja, mindst. Så tror jeg, det er en af de der svaner, du fanger. Åh oh, ja. Hvor fanden forestil dig for sådan en på krog, så den stikker af dig. Ja, så lige var tom nu. Ja, den har stangen med. Ja. Og håber, det springer. Men de er i paringshumør. De dansede helt vildt derude. Nå, den er. Ja. Hvad hvis det gerne, det så ud? Det var egentlig meget romantisk. Hold da op. Ikke tit, at man har bare, det romantiske øjeblik ved en fisketøg. Bare ikke, de går til den lige foran en. Det vil jeg godt undvære at se. Kan du heller ikke lide svaner? Nej. Det er ikke ret mange dyr, du egentlig kan lide, så. Nej, du kan heller ikke lide ål. Nej, det kan jeg i hvert fald ikke lide, nej. De må du gerne gå på sin vej, eller hvad? De må godt, ja, leve deres eget fri liv i hvert fald, det er helt sikkert. Mm. Ja, ja. Så vi skal ikke ud og sætte ulerusser ud herude i... Nej, ikke for min skyld, ikke for min skyld. Nej. Jeg kan egentlig godt spise, altså de smager godt. De smager okay. Ja. Stegt ål. Ja. Sat ål. Mm. Jeg er bare ikke vild med den der eddike mælkesovs. Åh, nej. Det kan jeg ikke lide. Hvis det skal være sådan en persillesovs, det virker godt til alting. Ja. Ja. Hvis I laver sådan et køkkenprogram herude, skal vi lige... Jeg har lige fire gryder klar her. Skal vi lige... Hvis du napper en ål, så skal jeg lige gøre hurtigt. Sådan skal den lige... Det tager ikke mange sekunder. Så laver vi lige et K-program her. Suki, suki. Ja. Jamen, der skulle jo være dybt her. Det skulle da være dybt hele den væg, og den store gravko har der gravet nogen steder, hvor det skulle være dybt, ikke? Jeg har en bombard, der stanger op i bilen, hvis det er helt galt. Skal vi blive nu? Ja. Må du sige til, hvis du skal bruge på ruller, så til. Ja, man kan godt se, at den har form efter spolen, ikke? Ja. Men... Der er der et eller andet. Ja, det der bund, den ligger og prutter. Det vil jeg sgu da også gøre. Jeg tror, jeg vil hente min stang, for der kommer ikke til at ske noget live lige her nu. Det tror du ikke? Nej, det tror jeg sgu ikke. Men det er relativt stort at på den der etter, ikke? Men hvis man kaster fornuftigt, så betyder det jo heller ingenting, vel? Overhovedet ikke. Nej. Så er det bare sjovt. Jeg tyrer aldrig. Altså, dem der ikke har prøvet en tremorella-stang, de skulle tage sig ud og prøve at låne en eller et eller andet, fordi kæft for en sjov at fange fisk på. Det er helt vildt. Ja, og det her det er endda en lang en, ikke? Jo. Hvis man kommer helt ned i nul og slemme og super slemme. Jamen, jeg synes faktisk, de er lange, fordi... Den der forskydning er jo tungere ting, de føles, jo længere du ude, du løfter dem, ikke? Ja. Jeg kan godt lide en lang stang. En lang stang i hænderne. Det er du sådan noget for kameraet, Jesper. Det er ikke så tit, men det er jo ikke så tit, du har det, kan man sige. Nej. Lang stang. Lang stang. Mm. Ja. En lang, tynd stang. Mm. Ja. Kom ned. Fisch. Altså vejret kan vi klage, uanset om vi fanger noget ikke fanger noget, så er det perfekt vejr til det. Ja. Ja. Lidt koldt i vinden. Skal vi ikke lige lure rundt om hjørnet, om Ole han har fanget noget, hva'? Han står helt andet, jo. Gør han det? Jamen på den anden han har 6 fisk på land nu, ikke? Nå, så vi kunne høre ham. Så han mester. Ytremolle! Eller hvad? Og ligesom mig til den der dag, hvor jeg stod dernede. Der var der ikke nogen, der var i tvivl. Nogen nej. Jeg havde en fisk på. Nej. Det er sgu sjovt nok. Altså, hvis der står noget i Langesø, så tror jeg, det er sjovt. Tror du det? Okay. Skal vi gå i den ende der så og kigge? Det er nok også der, Simon kan stå. Nå.